Mit navn er Victor Ejern Weekends. Vi er metalgruppen Dansk Diskrimination. Yeah! Vi er syge. Det her, det er mit band. De var vilde på at lyde som Ocean. Det er for fedt. Spørg selv. Simon Kvart. En kommer. Hey, hør, så jeg baller ud. Det kan være nogle sygetæt. Jamen, vores vilde guitarist. Hans lykke pik. Ja, de kan jo bare... Vi har fået Ejner. Han var pisse ud af penge. Jamen, og vi vil spille en sang for jer. Så vær helt rolig. For her kommer 1, 2, 3. Det er Simon Kvart. Det er godt med. Prøv så. Lige, og så stop, og så nej, ikke stop, og så... Ja!